Huset. Snegl. Og det kun forskære. Underordnet, hvordan vender. Dog skal hakket lige passe i huset. Sådan. Kniven kan vende på 2 måder. Der er lige at prøve sig frem. Vi sætter lige på først, og den drejer denne vej. Altså kan man se, at kniven virker. Har sin effekt. Vi prøver lige at vende den om. Det er forkert. Bare lige at illustrere. Har ingen effekt. Så derfor husk at vende den rigtigt. Hulskive. Også fikserer i huset. Forlæng et stykke. Og lukke. Husk lige at spænde ekstra gang fast, inden den tager sit brug. Og det samme gælder efter brug. Husk at slå den af. Sådan tjekker af. God fornøjelse. Inden påbegyndelse, husk at lukke gitter ned. Det er en sikkerhedsforanstaltning. Den virker ikke, hvis den ikke er nede. Huset, som jeg viste tidligere, drejer rundt, presser godt i bunden, spænder godt efter ham. Samtidig skal det spændes rigtig godt fast her. Trakten og selvfølgelig fødrings. Efter endt brug er det vigtigt af hensyn til opvask og lige slå den løs, inden den aftages. Ellers vil det være umuligt at rengøre den.